Jeg søger et sted, hvor jeg føler mig fuldkommen fri i det, jeg gør. Frihed har en tendens til at folde sig mere ud, når der er nogle begrænsninger. Og jeg sætter selvfølgelig nogle spilleregler op for mit arbejde. Men en fri tilgang, som ikke er styret af hverken ideologi eller faste meninger, men en situation, hvor jeg kan gøre, hvad jeg egentlig har lyst til. I den modernistiske tradition har man som regel fastholdt sit sprog inden for det, som et manifest eller en proklamation har lagt op til. Men jeg prøver at undgå at havne i absolutter. Modernismen er fyldt med ambition om det absolutte. Det, jeg laver, er konstruktioner, og de konstruktioner ser måske ved første øjekast lidt tilfældigt ud, men de er planlagt ned til mindste detalje. Men for at konstruktionerne ikke skal gå hen og blive fuldstændig forudsigelige, så inkorporerer jeg metoder med mere spontan gestik og med nogle uheld eller nogle hændelser, som arbejder imod det givende. Så modsætningsforholdet mellem tilfældighedsprincipper og det konstruerede er noget af det brændstof, der ligger for mig i de her undersøgelser. I det hele taget er interessen for modsætningsforhold en af hovedemnerne i min arbejde. Det har et formål, og det er at fritlægge områder på stenen, steder, hvor det ikke skal komme tus. Så når jeg kommer til at arbejde mere spontant og måske også ekspressivt i de her cirkelformationer, så vil de sten, der kommer, ikke aftegne sig på de steder, hvor jeg ønsker, at det hvide skal være fremherskende. Royal Copenhagen arbejder med brugsgenstande. Kunst har ikke nogen brugsværdi, nogen nytteværdi, om man vil. Man kan kigge på det, man kan lade være, men man kan ikke rigtig bruge det til andet end adspredelse. Og det skal heller ikke leve op til nogen funktion. Derfor er det også interessant, når kunstnere bliver inddraget i en helt anden type proces, end det, de er vant til. Det kan komme noget frugtbart ud af det, og ofte noget uventet. Jeg har gennem de sidste mange år, måske 15-16 år, arbejdet med Edition Copenhagen. Og jeg har altid været meget glad for det, fordi de er med på den værste. Det er altid, okay, you name it, we do it. Det findes ikke bedre samarbejde end den type, fordi de har samme intention, som jeg har, og de kunstnere, jeg arbejder med, har. Ellers ville de heller ikke kunne arbejde med så stor en vifte af folk, som de gør. Jeg hedder Niels Erik Gjertevik. Jeg er billedkunstner, og jeg arbejder med forskellige medier. Maleri, skulptur, grafik, udsmykninger, etc. Og etc. er det vigtige.